Hi alle zusammen, willkommen zu diesem Video. Fast jetzt gesehen uns hier. Ja, und die Hut. Men, ja, ja, schön. Men, ja, bliver jo ved med at lave videoer. Og Magnus, du må også gerne bruge det. Du må gerne. Og i dag, der skal vi se vinderne af World Cup finalen. Så lad os bare hoppe ud i det. Ja. Og nyd videoen med nogle snacks. Der vinder World Cup fra 1930 til 2022. Det var bare lige alt det, jeg skulle sige for den her video. Husk at like, subscribe, og vi ses i næste video. Farvel.